Hej YouTube, og velkommen til endnu afsnit af Show Me Whetstone. Vi er nu nået til afsnit 4, og det her det bliver bare et lille hurtigt afsnit. Det vi skal bygge i dag, det er også med TNT, ligesom i sidste afsnit. Men der er faktisk ikke flere, end at man lige kan overskue dem med det samme i hovedet. I princippet, vi skal kun bruge sten, og så sådan en her lige for at markere. Det får vi senere med over dertil. Jeg har ikke set andre bygden. Jeg skal ikke kunne sige, om det er mig, der de steder har opfundet den. Men jeg har ikke set andre bygden. Så nu vil jeg lige vise jer den. Se, den ser altså sådan her ud. Som I så, placeret af en TNT inde i midten. Og ja, de fleste kan nok regne ud, hvad der sker, når vi så trykker på knappen her. Det kan vi lige prøve. Og så springer den. Så er den altså væk. Og det er noget, jeg har fundet ud af, når jeg har minet. Jeg har altid godt kunne lide at bruge TNT. Ikke så meget for at destruere, men fordi det simpelthen er effektivt. Vi kan jo lige prøve at lave lidt boghals, hvis nu sætter lidt TNT her og der. Og nogle penge på den. Ej, ikke der. Så aktiver jeg knappen. Men lige prøve igen. Den er væk, og de andre er overhovedet ikke påvirket eller noget. Og ja, som ses, er jorden nede under heller ikke blevet påvirket. Det er kun lige græsblokken, der er blevet til almindelig jord, fordi vi har haft en blokkestående ovenpå. Det er meget basalt det her, og rent principielt er der ikke noget redstone over det. Men jeg havde nu alligevel lige lyst til at vise jer den. Så det var sådan set det. Tak for noget, YouTube. Håber jeg nød det.